skal, når du er fri i dag? Jeg tror bare, jeg skal hjem og slappe af. Jeg synes altid, man er helt vildt træt efter en dag, skal der. Ja, jeg tror også bare, jeg skal. Men vi er heldigvis også snart færdige. Det er helt vildt dejligt. Ja. Hej. Hej, vi vil høre, om I havde tid til at skære noget for os her til eftermiddag. Hvor mange snit drejer det sig om? 5 gange 100 snit. Vi skal bruge dem i morgen tidlig. 5 gange 100. Men vi har bare fri om en halv time. Jamen det haster helt vildt. Ja, Okay? så det, Ja. det må I altså gerne gøre i dag. Ja. Okay. Jamen, det må vi så prøve at se, om vi kan nå. Ja. Det vil være rart. Tak for det. Tak. Det er bare løgn. Hold kæft, mand. Det er altid AstraZeneca, der kommer her halv time før og siger, nu skal vi lige have 500 snit. Jeg er træt af det. Jeg ved ikke, hvad de regner med, men vi må bare komme i gang, og vi bliver nødt til at få Sandra med på den. Ja. Ellers så når vi det simpelthen ikke. Så Ja. hvad siger du, hvis du lige går ind og henter hende? Okay. Yes. Finder du så ikke lige blokkene frem og hans? Hvad så? Jeg har bare fået den her lortebestilling, men jeg har fundet nogle af blokkene frem. Ja. Så vil du måske ikke bare tage den her? Jo. Og så skal jeg 100. 100. Ja. Ej, det er så irriterende. Der er ikke noget at gøre ved det. Men Jacob, der er et af snittene, eller der er en af blokkene, der skal skæres ind på krøvemaskinen, så jeg bliver nødt til at gå ned i kælderen og hente den. Okay. Så gør det, så begynder jeg bare på de almindelige der. Ja. I mellemtiden, ikke? Jo, Godt nok. det siger jeg. Vi ses. Hej! What? Den har jeg sgu lige puttet i. Nå. Ja. Ej! Min finger! Nej! For helvede da. Gider kraftedeme ikke skære den her lortebestilling mere. Jeg har så skåret min finger af. Fuck! Fuck. De andre.
døde alle sammen, mand. Hvem er du? AstraZeneca-folkene, og jeg ved ikke, Hvad med Sander? jeg Hvad bliver med nødt til at Sander? tænke på det. Hvad sker der her, Sandra? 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 Sandra, den er helt galt med AstraZeneca. Sandra! Det er løgn. Det er løgn, Sandra. Shit. Ja, hvad gør vi? Vi bliver nødt til at komme væk herfra. Nej, vi tjekker lige, hvad fanden der er med den her bestilling. Der er noget helt galt. Vi går ind og kigger på det. Kom. Okay. Fuck. Vi bliver nødt til at tjekke bestillingen. Ja. Jeg har slået numrene op, ikke? Jo. Okay. Ja, der er noget helt galt med det her. Der er noget helt galt med det her væv. Hvad? Men prøv at se her. Alt vævet er for samme patient. What? Det burde ikke være muligt. Det er for sindssygt, så AstraZeneca har kun bestilt væv fra samme person. Det må have noget med det at gøre, så. Jeg synes, vi skal tage en anden bestilling. Jacob, hvad er det for en bestilling, du skal? Det er den med blok 50 436. Jacob, der er noget galt. Jeg tror, det er for samme patient.